Ja, APA er og bliver et rent naturprodukt, der går livet værd og lugte til igen. Er det ikke rigtigt? Der er mange måder at gøre sig bemærket på. Nu skal vi have punk. Ja, tag det roligt. Du giver mig en krise. Men det er rigtigt, vi skal have punk her i Pop 79. Punkmusikken, den enkle, rå, klare rockmusik, der bringer os tilbage til 60'erne, der hvor The Kings og The Who de slap. Genren, den er britisk, men vi skal præsentere en lidt af en specialitet her, nemlig et dansk punkband. Hvor vi præsenterer i Punk Kosmorama Aarhus svar på noget nær alting, Lost Kids! Og træk låget på. Kan vi sidde på toppen af det, for I er standet op. Det keder mig, da jeg er træt, da jeg står og glor på jer. Sidder der, fede forældre og sover selv. Kom og snus en gang og træk sig ned. Men måske fattede den verden, vi lever i. Det var Coca-Cola-frik, så spiller vi Røgen dig. Kig på dig selv og se hvad der sker. Ingenting, du er faktisk ved at blive Røgen. Filmen er en pære og til ingenting. København! Penge, pas på din egen række og spil. Fuck it. Fik dig alt pærende, undskyld ingenting. Røgen plastik, røgen dig. Punk i dansk tv, måske for første og sidste gang. Det her, det var ægte aarhusiansk råhyggepunk fra Skolegade eller deromkring i Aarhus. Vi fik Lost Kids og to af deres numre, Cola Freaks og Røgen dig. Lost Kids under ledelse af Jan Jet. Jeg er tit blevet spurgt om, hvad råhygge egentlig betyder. Råhygge i punkversionen, det er, når man pryler bajer i kloakken. Os punker, ikke? Nu skal vi have punkens modfase. De nye britiske pop-riddere Racy og deres gennembrudsmelodi Lay Your Love On Me.